Hej og velkommen til. Den her vil jeg gerne vise jer, hvordan man laver en indholdsfortegnelse på Mac i Word. Det man først man skal have, det er selvfølgelig, at man skal have en opgave. Jeg har simpelthen en opgave her, jeg har skrevet. Og jeg har lavet en forside. Nu vil vi selvfølgelig gerne lave en indholdsfortegnelse. Først og fremmest er det vigtigt, at man starter med overskrifterne her. De skal være en af dem her. De må simpelthen ikke være normale her, for så vil det ikke komme med i indholdsfortegnelsen. Så jeg starter med at sætte den der på. Og det samme gør man så ved alle de andre her, at man ønsker, der skal være med i indholdsfortegnelsen som overskrift. Som jeg har gjort i det eksempel her. Ja. Så er det egentlig meget simpelt at lave en indholdsfortegnelse, når man har gjort det. Så skal du selvfølgelig have en tom side. Det man så gør, det er at man går ind i dokumentelementer. Går man herned. Trykker man der. Så vælger man en af dem her. Jeg plejer bare at vælge en enkelt. Ups. Så har man indholdsfortegnelse her. Og som I kan se, så alle dem her har gjort her med overskrifterne, de kommer her. Det var lige en kort gennemgang om, hvordan man laver en indholdsfortegnelse. Hvis du synes godt om udsendelsen, husk at give det et like. Hej hej.